Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Vi står lidt andet sted, end hvad vi plejer. Det er fordi i dag, der har jeg tænkt mig at overraske min mor med nyt tv. Hun bruger ekstremt meget tid foran tv'et, men det tv, hun har nu, det er bare outdated. Det kan ikke noget fancy, og jeg synes hun skal have mulighed for at kunne se Netflix og alle de der ting, fordi der er så mange reklamer, og det er det samme, der bliver vist hver uge, altså film og serier, så nu synes jeg, hun skal have mulighed for at få noget bedre, så hun kan nyde sine aftener lidt mere med at se nogle ordentlige serier på Netflix osv. Det synes jeg, hun fortjener, så ja. Vi er nu på vej til Elgiganten, hvor vi skal kigge på ny tv, fordi der er udsalg i øjeblikket, så det er kun et plus. Og jeg har min elskede kameramand med, som spiser kebab, fordi det er det, man gør i Albertslund. Den er god. Hvor den fra? Den er nede fra kanalen, Albertslund. Den er inden for de tre, der ligger inden for 20 meters afstand. Ja, vi har 40 kebabsteder nede i Albertslund, og de ligger sådan 2 meter fra hinanden alle sammen. Men der er nogen, der er bedre end andre, ved at bare lige pointere. Det er ikke Gørkem. Hvor er det så fra en? Det er den der lige på hjørnet. Ja, okay. Det er Albertslund Burger House. Er det ikke noget, der er den tættest på Netto. Den er god. Den er særlig god. De er faktisk alle sammen gode. På hver deres måde. De er alle sammen gode på hver deres måde. Okay, så hvis vi har kebab, så er det Albertslund. Alle jer, der siger, at kebab er godt i jeres by. Kebab. Ikke og nikker nej. Nej, det lå forkert. Du er klam. Det er ikke noget nyt. Au, slask. Vi venter på vores nummer lige nu, og åbenbart så kan vi spille Fortnite. Men jeg tror, der er ingen af os, der spiller det på PS før. Jeg glæder mig til at se din, dit skills. Hvor lander vi henne? Risky. Det er risky. Risky. Hvordan føles det? Det er fucking mærkeligt. Mærkeligt, ikke? Vi er PC. Den er ikke længere. Kunne jeg have fundet sådan en modstander? Hvad laver I? Danse i? Lyt! Get out of here! Get out of here! Run, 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 run! Vi er i gang med at køre bilen klar, så der kan være tv herinde. Vi har faktisk købt et tv. Vi skal nu hen vores tv nu her i varmemodtagelsen, og det blev lidt dyrere end forventet, men sådan var det jo. Sådan var det jo. Let's go get it! Vi har nu fået vores tv. Vi måtte ikke optage derinde. Det måtte vi faktisk heller ikke rigtig ind i Elgiganten, men... Ja, vi gør det alligevel. Og Kushi, han er den stærke. Ej, det tror jeg ikke, de... Ej, jeg er ked. Det kan lige ikke være der. Oh my god. Så det er... Det kan lige ikke være der. Det vil gå ind på kanten her. Ej, hvor er det dumt. Kan vi få det længere frem? Hun har bare blivet glad for det tv. Det koster mig mere end forventet. Ja, ja. Jeg tror, vi fik skubbet det lidt ind. Jeg ved ikke. Skal vi se? Oh yeah, let's go. Vi er hjemme, og nu er det jo bare lige med at få det ud og op i lejligheden. Godt, vi godt bor på stuen første. Ja, ja. Ain't bad. Hej, hej. Vi har nu fået tv'et op, og det er så fint. Det er lidt større end det tv, vi har herovre. Men det her er meget mere opdateret, og det kostede lidt mere end det originale budget, jeg havde. Men det er også det bedre, så det skulle gerne gå. Og nu skal jeg egentlig bare sætte det op, og så vil jeg putte gavepapir rundt om, så vi kan overraske min mor. Det her er seriøst fucking dumt. Jeg har lige købt det her tv, ikke? Og jeg ved ikke, om I kan se det, måske her i lyset, men det har et fucking boot lige her, fuldstændig flækket siden her nedad og nedad her. Så det er faktisk gået i stykker, og det her det er ikke vores skyld. Man kan sådan tydeligt se, jeg ved ikke, om I kan se det på grund af kvaliteten og farven og sådan nogle ting, men fuldstændig ligesom bare, jeg stod ind med et hammer og bare presset ned på skærmen lige her. Det er ikke vores skyld, 100% ikke. Vi har kørt så forsigtigt. Jeg kan sådan ikke lige helt lige nu beskrive min vrede, jeg har, fordi jeg synes, det er så
fucking irriterende, man. Det går altid over mig. Det er altid mig, der køber en ødelagt et eller andet, eller så virker det ikke, eller noget af den stil. Det er altid mig. Jeg synes, et eller andet ulykke, når det gælder mig elektronik, og jeg er ved at blive sindssyg, synes jeg. Jeg er ved at blive sindssyg. Det er sådan noget om det her. Virkelig. Jeg har lige ringet til min storebror også, og han vil nok gerne med ud og returnere det, sådan, så jeg kan få et nyt tv forhåbentlig. Jeg synes virkelig, virkelig, det her er noget fucking... Så lyder det ikke altså, det ikke her. Virkelig, det trigger mig for sygt. Og ja, lad os bare håbe, vi kan få et nyt tv, så vi kan overraske min mor og gøre hende glad. Ja, den er ikke rigtig længere. Vi prøver nu at finde plads. God vilje. Kan det godt være derinde? Okay, vi prøver at få plads til det, fordi nu er vi tilbage med det, så vi kan få et nyt. Og vi er tilbage igen. Vi har nu fået hentet nyt tv, vi fik det, eller fik returneret det uden problemer, og vi har fået nyt, og det har fandme også bare været i orden, ellers så skriger jeg i hvert fald. Og det kan lige, altså lige akkurat være herinde, trods. Ja, den kan være der, jeg kan ikke være der. Ej, Christian, jeg hænger dog nok på herinde. Du er nyt, rette oh, se, hvor kvæst han sidder herinde. Sådan er det jo, hvad man offrer sig jo, ikke? Ja, ja. Ja, ja. Så er det nye tv hjemme igen, og vi sætter på, nu det virker det, og det ikke er i stykker. Ej, ikke det værre. Oh my, fix. Jeg pakker det i hvert fald op nu, og så satser vi. Så er TV'et åbent, og I kan se, der er ikke nogen fejl. Udsiden, det var herovre sidst, der var en kæmpe flænge i, og det er i orden nu, og nu skal vi bare lige sætte det op og gøre klar. Jeg har lige fået sat TV'et op, og prøv lige at se det her lys, der i baggrunden. Jeg vidste faktisk ikke, at det kom med det her lys. Jeg har købt et TV'et op på sådan en restudsalg, så jeg ikke kunne se TV'et. Prøv at se fjernbetjeningen, den har endda en Netflix-knap. What the hell? Prøv at se den omme bag i. Det ligner sådan en mobiltelefon fra 2005 eller sådan noget. Det er så vildt nok ud. Men lad os se, vi skal egentlig bare lige have den sat til kabel, og så skal vi have sat wifi på. TV'et er nu sat op, som I kan se, og vi starter med luksusfælden. Jeg elsker dog luksusfælden, og jeg synes, det er så fedt lyset her omkring. Vi får sat Netflix op, så det er nice. Prøv lige at se, hvad det kan. Altså sådan nogle her ting, synes jeg er nice. Vi kan skifte farve her. Det kan vi sige frisk natur, så den grøn. Og så har vi dybt vand. Så den blå. Og varm lava. Super cool det her. Jeg er sådan helt fascineret. Der skal heller ikke så meget til at fascinere mig, to be honest. Som jeg sagde tidligere, så har jeg tænkt mig at pakke den ind, så jeg har fået købt noget gavepapir, og så vil jeg bare prøve at være lidt kreativ med det. Bare for at overraske lidt mere, og hun kommer først hjem klokken 9:10 deromkring. Hun er i biografen, så jeg har haft masser af tid til at gøre klar, og jeg glæder mig til at se, hvad hun siger. Så er TV'et blevet pakket ind. Man kan slet ikke regne ud af det TV overhovedet ikke. På ingen måde. Og ja, det er jo egentlig fint nok. Det skulle ikke være alt for fancy. Det er bare lidt for hyggens skyld, så at hun bliver lidt mere overrasket, frem for at der bare står et nyt TV. Min mor kommer som sagt først hjem her ved 9:10, så der er lidt tid endnu. Og så må vi jo bare vente og se, hvad der sker. Jeg glæder mig rigtig meget. Og jeg ved i hvert fald, hun ønsker sig et nyt TV, så jeg går i hvert fald stærkt ud fra, at hun bliver rigtig glad. Det satser vi på i hvert fald, men vi venter og skal nok finde hendes reaktion. Det var lige min kat, man kunne høre i baggrunden, der lige krasse med hendes klær. Hej, Smokey. Ja, min lille kat. Jeg er et sygt kattemenneske. Jeg bliver seriøst den dame, der har 40 katte, når det er hun flytter hjemmefra. Mor kom hjem, og du skal se overraskelsen. Det er en ny kat. Jeg vil spare. Nej, hvad er det? Det ved jeg ikke, det må du jo se. Hvor fanden skal jeg? Det må du jo finde ud af. Det er en ny kat. Holy shit, man. Er der for det? Jeg har da købt mit tv til dig. Jamen altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg har købt et smart tv til dig, så du kan se Netflix og sådan noget. Ja, for en satan.
Og skal du se fjernbetjening her, vi har endda en Netflix-knap. Så klikker du bare på den, og så kommer du ind på Netflix. Og det er sat op til dig. Netflix. På Christians Netflix. Det er sat op til dig, så du har din egen account nu. Ja, du. Klikker du OK der. Og så kommer du ind, og så går du til Netflix. For helvede, hvor er det knejs det her. Ja. Jeg kommer aldrig ned herfra. Man kan vist roligt sige, at min mor hun blev ret glad. Jeg blev næsten helt overrasket over hendes reaktion, over hvor glad hun faktisk blev. Men det er jo kun et plus. Jeg ved i hvert fald, hun nu glæder sig til at se Netflix, jeg skal komme efter dig. Det kunne i hvert fald godt se på hendes reaktion, at det var altså bare det, der manglede i hvert fald. Nu er hun lige op hos nogle venner, og så tror jeg helt sikkert, at hun bare skal ned og se en masse tv i bedre kvalitet med det hele. Så. Men tusind tak, fordi jeg ser med på den video. Jeg prøver som sagt at lave noget mere vlogging til jer, fordi det ved jeg, I rigtig gerne vil se også. Så vi er godt på vej, men tak endnu en gang, fordi I så med. Jeg håber, I får en helt fantastisk dag. Hej hej.